Jeg har stor respekt for mennesker, der tør tage en chance. Hvis alle satte sig tilbage og passede deres lønmodtagerjob, uden at tage nogen form for risiko, ville det godt nok blive kedeligt for os alle. I 2010 der hørte vi for første gang om Lars Graversen i offentligheden. Det var, da han bekendtgjorde, at han ville stå bag Danmarks første smartphone, Lumigon T1. Men produktet nåede aldrig ud til forbrugerne, og her ville de fleste nok have trukket stikket ud, droppet produktet og lukket firmaet. Men ikke Lars. Han erkendte sine fejl, og i 2012 ved verdens største mobilkonference, Mobile World Congress, kørte han rundt i en kæmpe VIP-bus i Barcelona, der fungerede som rullende mødelokale. Anledningen var afløseren Lumigon T2. Jeg har selv været yderst kritisk over for projektet, da de mange lovede lanceringer og udsættelser ikke ligefrem skaber de bedste betingelser, fordi alle købere, journalister og mange andre bliver skeptiske. Der må jo være et eller andet galt, når man ikke kommer ud af busken. For i hele perioden har Lars Graversen levet en tilbagetrukket tilværelse, og han taler kun sjældent med journalister. Men efter en ihærdig indsats, synes jeg selv, og med et moderat pres over en længere periode, der fik jeg lov til at komme indenfor hos Lars Graversen og hans firma på Sydhavnen i København. Du lytter til teknologimagasinet Mere Mobil i en specialudgave, ikke med to eller tre gæster, som jeg plejer at have, men kun en enkelt gæst, nemlig Lars Graversen. Mit navn er John G. Velkommen til en snak om en dansk idé med en mand, der har taget en chance. I 2010 ved Mobile World Congress fortalte Lumigon, at de agtede at producere den første danske smartphone. Navnet var T1, men produktet det kom som bekendt aldrig ud. T2 tog over, og efter præsentationen ved MWC 2012 skulle det så gå over et år, inden at T2 nåede ud til de første forbrugere. Direktøren for det hele hedder Lars Graversen. Vi sidder her i Sydhavnen, og Larsen taler ganske sjældent med journalister. Alligevel er vi blevet budt indenfor, og han er så med her i teknologimagasinet Mere Mobil. Velkommen til dig, Lars. Tak. Det er jo ret svært at finde ret mange informationer om dig, så skal vi lige prøve at starte med at få sat scenen. Altså, hvem er Lars Graversen? Jamen, han er en dansk entreprenør, som holder sig væk fra presselyset, fordi at det er mere interessant for mig at bruge tiden på at skabe produkter frem for at fortælle gamle historier og nye historier. Hvad er det, at vi journalister har gjort der? Intet. I burde bare stå bag alle danske iværksættere, fordi uden os, så har I ikke noget at skrive om. Så du synes, at folk de har den negative nej-hat på hele tiden, eller hvordan skal jeg forstå det? Jamen, nu er det jo sådan, i det her land her, der peger man jo fingre af naboen. Hvis du tager USA, så står folk og klapper dig, at du prøver igen. Det står faktisk også og klapper, når du går konkurs, fordi du prøver. Gør du det så en gang til, så klapper de stadigvæk. Her, der peger vi fingre. Og det er det, vi er gode til i Danmark. Vi elsker sådan nogle historier der. Vi elsker at pege fingre hinanden. Men når vi får succes, så skal vi alle sammen klappe. Det er ligesom at se en dansk håndboldlandskamp. Jamen, der er ikke nogen af os, der er med i indledende runder overhovedet. Der er jo ikke nogen, der ikke. Men når vi er i semifinalen, så står vi der alle sammen. Hvis vi så taber, så slukker vi fjernsynet og går i seng. Vinder vi, så er vi inde på hvad hedder det, rådspladsen og råber og skrige. Hvis du tager Spanien for eksempel, så har de er med hele vejen. I indledende runder, whatever. Og selvom de ryger ud i syvende indledende runde, eller hvad det nu hedder, så står de stadig og klapper og holder fast. I Danmark, det gør vi ikke. Vi er der kun i finalen. Nu er vi så ikke helt nået til finalen nu, trods alt, og vi interesserer os jo også for din virksomhed, Lars, så hvad hedder det. Så lidt klapper vi, selvom vi også er lidt kritiske, men det er også, fordi du ikke så tit snakker med os. Hvad hedder det? Hvad har du lavet før Lumigon? Altså, hvad ligger der bagud af tidslinjen? Jamen, jeg har jo en softwarevirksomhed, som laver mobiltelefonsoftware til blandt andet bankerne, de fleste banker i Skandinavien. Vi laver sikkerhedssoftware, så vores baggrund og min baggrund, den er i softwarebranchen. Så det har jeg blandt andet lavet før andre virksomheder. Men hvad får så dig til at gå i gang med et dansk smartphone-projekt? Jeg sad med min iPhone en dag ude i bilen, og så smadrede jeg op i den bil foran, fordi at jeg skulle bruge to hænder og kigge ned på den, fordi det var jo touchskærm, så tænkte jeg, at det må kunne laves bedre. Så da jeg sad i min skulle lave nogle, jeg tror det var noget e-mail eller noget andet, så jeg var nødt til at kigge, og du kender selv det, man skal holde på rattet, mens man kigger på mobiltelefonen, og lige det jeg kigger op, så står bilen foran mig stille, så jeg smadrer direkte op i bilen, så tænkte jeg, det må kunne laves bedre. Men det er jo, altså det er en rimelig, altså undskyld mig, løs bevæggrund for at gerne vil lave en mobiltelefon, at du skal bruge to hænder til at betjene den. Er det ikke sådan lidt kamikaze-agtigt?
Jamen, jeg skal ikke bruge to hænder. Jeg skal bruge den ene hånd, så skal jeg kigge på den, fordi det er en touchskærm, og jeg taster hele tiden forkert. Det ville være smartere, hvis du kunne tale til den, som efterhånden begynder at komme ind i produktet en dag, eller at du havde en kombination af touch og et keyboard. Og det var jo faktisk det, vores første telefon var, som vi så ikke kunne producere, fordi vi havde ikke adgang til den teknologi, eller vi havde ikke det korrekte ingeniørteam, der kunne lave den type telefon. Men det kan være, vi kommer med den senere. Men hvad får dig til at tro, at der kan være basis for, at vi i Danmark, i lille bitte Danmark, kan producere en smartphone, der skal ud og om ikke konkurrere med Apple og Samsung, så i hvert fald på en eller anden måde gøre sig gældende hos nogle forbrugere? Det har jeg heller ikke sagt, vi kan. Men vi prøver. Og problemet er med Danmark, det er, at du har ikke adgang til teknologien i Danmark. Den er jo i Kina og Japan og de andre steder derude. I Danmark, der tror vi jo ikke, vi kan en skid overhovedet. Vi tror jo, vi er så dårlige, fordi at teknologi, det skabes i Kina og Japan, og kun af store virksomheder. Men der er mange ting, der er skabt ud fra det der, det kan ikke lade sig gøre. Hvad er det, man siger? En humlebi, den kan ikke flyve, og sådan er det bare. Og vi er nok i samme historie selvfølgelig. Hvis du ser på det sådan rent business-wise, og begynder at lave en smartphone-virksomhed, der skal konkurrere mod de her meget, meget store giganter, det er et sygt projekt. Ingen tvivl om det, men det er et sjovt projekt. Og vi kommer helt 110% til, at det her kommer til at lykkes. Og det kan du jo se i dag. I dag har vi en telefon, som folk bruger. Der er en på markedet, og der kommer selvfølgelig mange flere for os inden for den næste par år. Hvis man kigger rundt i virksomheden her på Sydhavnen, så er det jo ikke sådan lige umiddelbart, så vi der kan vurdere møbler fra IKEA. Der er også kaffe i koppen, og der står Coca-Cola nede på bordet, og der er en MacBook foran os også. Altså et eller andet sted, Lars, der skal der jo penge til det her. Hvor kommer pengene fra? Jamen, pengene kommer fra private investorer, som har været med i virksomheden lige siden vi startede, altså entreprenører. Vi har ikke nogen banker bag os, vi har ikke nogen offentlige investorer, eller hvad hedder det, offentlige penge, eller noget som helst. Det er 100% privat investeret. Så dem, der arbejder i virksomheden i dag, det er også dem, der investerer i virksomheden. Så pengene kommer fra os selv. Hvem er os selv? Jamen, det er os, som arbejder i virksomheden til dagligt. Mig og tre private investorer, som er her til dagligt, og som arbejder i virksomheden. Er det de mennesker, der står under Board of Directors på jeres hjemmeside, eller er det nogle andre mennesker? Det er nogle af dem. Det er ikke alle sammen, der investorer. Det er nogle af dem. Hvor mange penge skal der til for at drive en dansk smartphone-virksomhed? Mange penge. Hvor mange penge? Rigtig mange penge. Hvor mange rigtig mange penge? Jamen, det er ikke noget, vi går rundt og praler eller fortæller folk, fordi så får folk måske en idé om, at det er meget dyrt eller det er meget billigt. Jeg kan sige, at jeg har nogle tal fra Nokia, hvad det koster at lave en mobiltelefon fra bunden af. Og der snakker vi mellem 200 og 250 millioner kroner. Og så kan jeg så fortælle, at det har vi så ikke brugt. De her, før interviewet her, snakkede du om, at det var sådan lidt nogle af du kender fra tidligere, dine private venner osv., du har med i det her projekt, og dine egne penge, og du tager penge med på arbejde hver dag, og det er jo alt sammen meget heroisk at gøre det på den måde. Men udover det, så har du altså også, som du siger, fået nogle andre penge med os, nogle andre private penge. Hvad siger man til folk, når man siger, jeg har en idé, jeg kører galt i min bil, jeg vil gerne producere en smartphone med dansk afsæt. Hvad siger man for at overbevise folk om, at det er bare den idé, jeg skal smide mine penge efter? Godt spørgsmål. Jamen, hvis idéen nogle gange er så crazy, og det her det er jo nok en crazy idé, det er der ingen tvivl om, jamen så er der jo en, altså det er jo ligesom, du ser mange virksomheder, dem der er de mest crazy, er faktisk også dem, der overlever, og dem der får succes. Hvis du ser de virksomheder, som starter i Danmark i dag, baseret på enten en meget, meget traditionel idé, som bliver til en succes, men det bliver en middelmådig succes, hvor crazy idéerne, det er måske en ud af 25, der virkelig så bliver til noget, altså virkelig bliver en stor virksomhed og kan vokse op og få mange tusind ansatte, og måske endda gå på børsen en dag eller andet sted. Det er de crazy idéer, som folk eller investorerne i dag gerne vil investere i, men der er altså ikke så mange af dem, der gerne vil investere i dem. Det er jo derfor, vi har ikke nogen investorer udefra, vi har ikke nogen udover private investorer, vi har ikke nogen banker eller fonde eller noget som helst. Det er kun os selv. Der er ikke andre. Og det er, fordi ideen er crazy. Men det er en fed crazy idé. Og jeg taler stadigvæk med Lars Gravesen, direktør for Lumigon, der har planer om at sende flere smartphones ud over T2 på ikke bare det danske, men også det internationale marked. Og han har taget til at deltage i interviewet her for at fortælle lidt om virksomheden og hvad der sådan ligger bagved, og ikke mindst hvad der ligger ude i fremtiden. Men Lars, kan du ikke lige prøve sådan at skære ud et par for mig? Altså hvad sker der? Du kører galt i din bil og vil gerne lave dig en smartphone.
hvad sker der derefter? Hvem ringer du til? Hvad gør du rent faktisk? Skal du huske det? Det er meget godt for historiebogen, tænker jeg. Jamen, det er jo meget enkelt, men når man kører galt, jeg kørte jo ikke galt, jeg kørte bare op i den person foran, og så gik vi og grinede lidt af det, fordi jeg fortalte mig, at jeg sad med min mobiltelefon og var nødt til at kigge på skærmen, for at jeg overhovedet kunne taste det, jeg skulle taste. Og så kigger jeg op, og så holder der en bil stille foran mig, og den kører jeg så knald op i. Jamen altså, det man så gør, det er, at man går hjem og begynder at tegne og siger, er det her fuldstændig umuligt? Og det første, der kom ud af det var, ja, det er det. Du er op imod de store drenge, hvis du vil lege med de store drenge, eller du kan skabe noget, som er lidt smule anderledes, end det alle de andre laver, og rent faktisk gå ind i et marked, som der er mulighed for at få en lille bid af. Hvis du går ind og laver en smartphone mod iPhone, så har du ingen chance. Altså, vi skal ikke konkurrere mod iPhone, Apple og de andre. Det kan vi ikke. Men vi skal konkurrere mod nogle mennesker, som ønsker noget andet. Ønsker noget, som... Jeg kan give dig en demonstration, hvad det er, jeg gerne vil have. Så nu rejser jeg mig lige op. Ja, det er ordentligt. Ja, det som Lars gør, det er, han tager en Coca-Cola, en Zero, nede for enden af bordet. Men nu drikker vi jo Zero. Og så åbner du simpelthen telefon med smartphonen. Og det har jeg så gjort 1000 gange før. Så det er... Ja, den har fået nogle mærker af det, kan jeg se, men den er ikke skilt ad. Det skal du have. Nej, og du kan se, der er overhovedet ikke noget. Det er fordi jeg ramte, når jeg har været fuld og ramt galt. Ikke? Så vi vil lave en anderledes oplevelse, og det er der plads til i markedet. Markedet er jo, som du selv ved, cirka 1,7 milliarder mobiltelefoner. Og sælge par 100.000, det er durable. Det er selvfølgelig hårdt arbejde, der er ikke noget der. Du er nødt til at lægge op mod alle de store, de nørdmagasiner, som du jo selv er en del af, går jo ud og sammenligner os direkte en til en med de store producenter. Det skal I jo også gøre, selvfølgelig skal I det. Men vi prøver altså at skabe noget, som er anderledes, og som du kan se, jeg tror ikke, der er nogen andre mobiltelefoner, du kan åbne en bajer eller en sodamand med. Det tror jeg ikke, du har set før. Og vi skabte den jo netop af samme år, så vi ville gerne lave noget mere holdbart. Lave noget, som var mod Verto, som du jo kender fra Nokia, sådan et eksklusivt telefon, men i en prisklasse, som alle kan få lov at betale. Og der er ikke nogen rustfrit stål mobiltelefoner derude i dag. Det findes ikke. Så den her er lidt eksklusiv eller anderledes. Og det vi også det vi arbejder på nu, det er jo en nyere generation, som skal præsenteres på det danske marked til efteråret. Som er, den minder meget om hinanden på den her, men det er en nyere generation, hvor teknologien er blevet opdateret. Men det vil du snakke om lidt senere, sagde du. Men Lars, designidéerne, altså den skal kunne holde til noget. Kan du prøve at sætte nogle flere ord på, hvad tanken var omkring selve designet på den? Jamen altså, vi havde jo set iPhone 4, hver gang den røg gulvet, der smadrede den. Og nu har jeg lige kastet telefonen. Du var godt nok på gulvtæt, men jeg er rimelig højt op i luften. Hvis nu telefonen kunne holde til at ryge på gulvet, uden at jeg skulle bruge tusindvis af kroner for at reparere min forside eller min bagside, som jo iPhone havde et problem med. Det havde jo glasproblem. Det er en fed telefon, 100%. Meget, meget fed telefon. Men vi vil lave noget, som ikke kostede dig særlig meget, hver gang der var noget, der gik i stykker. For den her går ikke i stykker. Den kan holde til væsentligt mere, end iPhone kan. Da den er lavet, altså hele glasset her er bygget op, så det ligger under den her rustfri stålramme. Alt er stål omkring. Og det er bare en hårdere konstruktion, og det kan bare tåle til noget mere. Så det vil sige, din total cost of ownership, som man jo snakker om i vores verden, er din telefon. Hvis du køber en tilsvarende telefon, og du skal reparere front- og bagskærm nogle gange, jamen, så koster det hurtigt flere tusind kroner oven i den pris. Hvor den her, det behøver du ikke. Udover den så også er billigere, når du køber den, så holder den til noget mere. I elektronikbranchen tales der jo meget om planlagt forældelse, at man bygger produkter, så de skal gå i stykker på et tidspunkt. Her er du jo sådan lidt med til at tage brød ud af munden på dig selv ved at lave en telefon, der ikke går i stykker og kan holde til noget mere. Som jeg jo sagde til dig, Marke, det er 1,7 milliarder mobiltelefoner, og jeg tror, der er solgt cirka 5,5 milliarder i hele verden. Og det volume, som vi går ud med, der er jo ikke, altså, der er masser af plads for os, og masser af plads til nye kunder. Og det, du kommer til at se i vores nyere telefoner, det er nogle funktioner, som aldrig nogensinde er set før, og det tror vi på, at det vil folk gerne købe. Og folk købte jo også iPhone 5 efter iPhone 4. iPhone 4 var jo også et rustfrit stålprodukt med glas på, der dog gik i stykker, men de køber jo ny, fordi der kommer noget ny teknologi.
Og når man vil have det, hvis for eksempel man opfinder en ny talesyntese, eller hvad det nu kan være i en nyere chip, som du gerne vil have i, jamen så køber du helt naturligt den nye mobiltelefon. Så designet er ikke kun nok til at være en klassisk mobiltelefon, der holder 10 år, for det gør de jo ikke. Der sker jo 3G, 4G, 5G, og hvad det nu kommer til at hedde i fremtiden. Og derfor køber du også en ny mobiltelefon. Det ser man jo trenden. Hvis du tager din egen mobiltelefon, jamen den er sikkert kun halvt år gammel. Måske længere. Og du skifter din i år, det er 100% sikkert. Fordi nu er du så også lige gadget-nørd, ikke? Og det er derfor skal man skifte telefonen. Men min mor, eller min bror, eller noget af den stil, som er normale mennesker, ikke ligesom os, som er fagnørder, de køber jo en ny telefon hver anden tredje år. Og det vi ser i øjeblikket nu, det er at mobiltelefonen når jo til en eller anden højde teknologimæssigt. Altså processoren behøver ikke at være hurtigere. Den må hellere bruge meget mindre strøm, så vi kan få den til at veje en uge i stedet for. Jeg er jo ligeglad om det hedder quad-core, eller 8-core, eller 16-core. Jeg vil sgu hellere have, den holder et par dage frem for 10 minutter, som smartphones gør i dag. Så jeg tror, at det der kommer til at ske nu, der kommer et paradigmskift på smartphone. Fokus det bliver skærme, der kan vises i sollys, så man ikke skal rende rundt og kigge under alle mulige steder. Kommer en helt ny type af skærme på. Der bliver fokus på designet. Man kommer selv til at kunne vælge nogle af de designs, man gerne vil have, farver eller ting, man kan sætte på, eller noget af den stil der, som er en del af, når du køber produkter. Ja, det bliver ikke baseret på chips. Og hvis du ser alle de andre lige ud over Apple, men hvis du tager HTC, Samsung, LG, Huawei, alle de der store drenge, så er det chips, chips, chips. Det er spek, spek, spek. De snakker kun om specifikationer. De snakker om chipsen. Hvis du går ud og køber dig en Mac-computer, altså en bærbar computer, jamen jeg kigger næsten ikke engang på speksene mere, fordi det virker jo. Altså, jeg behøver sikkert købe en i28 for at få de der sidste 2 gigahertz. Hvis du kan huske det, så skete der faktisk det med computeren fra da jeg var barn, at der blev de der 1-2 gigahertz, og så forsvandt det igen og røg ned til meget, meget lidt, og så kom de op igen. Vi har aldrig nået 10 gigahertz. Det er egentlig meget sjovt, ikke? Så i dag, vores 2 maskiner er måske 2 GHz, det her, men det er måske din lidt mere. Men de har jo kunnet producere 5 GHz maskiner længe. Hvorfor laver man så ikke det? Det er jo varmeudvikling og pris og ydelser. Man har ikke behov for det mere. Og det samme bliver mobiltelefoner. De når et eller andet niveau, og så behøves man ikke mere processorkraft. Og så bliver det mere klassiske ting, man går efter. Jeg tror også på, at telefonerne kommer til at holde væsentligt længere. Sådan en telefon er jo ikke bare design, det er også komponenter. Hvad gør man så, når man skal producere sådan en telefon? Jeg skal bruge en skærm, man skal bruge nogle batterier og nogle andre dingenoter indeni. Så rækker man bare til en fabrik og siger, vi skal lige bruge 50.000 telefoner. De skal se sådan her ud, og her kommer der lige et eller andet 3D-tegnet dokument, der viser, hvordan man skal gøre det. Og så kører bussen bare, eller hvad? Ja, det er jo svært. Altså, det er jo en lang historie. Da vi startede i Kina, vidste vi overhovedet ikke, hvad vi gik ind i. Og det der med at skaffe kvalitetskomponenter, det er næsten umuligt, hvis du er en lille bit spiller. Så vores første telefon, hvis vi skal snakke 5 minutter om dem, dem vil I jo gerne høre om derude i markedet. Der valgte vi nogle forkerte komponenter, fordi vi troede, at man kunne sammensætte en telefon ud fra stort set, hvad man havde kunne få fat i. Men det kan man ikke. Man er nødt til at vælge de komponenter, der skal sidde i en mobiltelefon. Så vi valgte Freescale i starten. Det var et totalt forkert valg. Og derfor fjernede vi produktet fra markedet. Det blev... Jeg vil lige beskrive Freescale. Hvad ligger der under det? Freescale, det er en chipproducent. Freescale Semiconductor, det er en chipproducent, der producerer applikationsprocessorer. Men de producerer ikke modems, som der skal være i en telefon. Der er en applikationsprocessor, og så er der et modem, og de to ting skal spille sammen. Hvis ikke de kan spille sammen, så sidder du med et enormt softwareproblem mellem de her to producenter. Og så synes vi er to forskellige, som vi gjorde på T1'eren. Vi valgte en for Freescale, og så valgte vi et modem for Options i Belgium, og vi troede, at de to ting kunne vi sagtens få til at spille sammen. Men de to producenter, de modarbejdede mere eller mindre hinanden, så det var meget, meget svært. Og vi var bare til sidst nødt til at sige, at det kommer aldrig til at fungere. Vi er nødt til at tage at gøre det samme, som alle de andre gør. Vælger en applikationsprocessor og et modem fra en meget anerkendt producent. Og der er en 3-4 stykker i verden, og den allerstørste hedder Qualcomm. Og så tænkte vi, hvis vi tager Qualcomm, så er vi sikre på, at så får vi i hvert fald ikke det problem. Så du tog telefonen og ringede til Qualcomm og sagde, nu skal jeg lige bruge nogle chips og noget værk. Jeps. Og de sagde, nej, det går ikke, fordi at, vi skal have en vis volumen på, og vi skal have substans i det, og vi ønsker ikke bare at give vores chips ud til hvem som helst. Så jeg tog og besøgte dem, og fortalte historien, og viste dem fremtiden, og viste dem et anderledes produkt, og viste dem nogle designerprodukter, som vi også kommer med på et senere tidspunkt. Og det
blev de overbevist om, at der var plads til en livsstilsmobiltelefon i det segment, som hedder Techie World, eller de tekniske mobiltelefoner. Så ja, jeg fik overbevist mig om, at selv 10.000 mobiltelefoner kan gøre en forskel i markedet. Så det drejer sig om at være vedholdende, en vedholdende iværksætter for at få sådan en humlebi-smartphones-projekt til at flyve, kan jeg næsten regne mig frem til. Vi taler stadigvæk med Lars Gravesen fra Lumikon om, hvordan at virksomheden er skruet sammen omkring de produkter og de tanker, der ligger omkring de forskellige produkter her. Lars, 20. oktober 2010, kl. 20, release party for T1. Nu var vi lige derovre selv lidt for lidt siden, du bragte dig selv på banen. Det er jo ikke en historie, der er så sjov nødvendigvis at fortælle, fordi der kom jo ikke nogen telefon ud af det. Jeg kan bare ikke lade være med at tænke på, nu du selv bragte det på banen, hvordan forklarer man sig selv eller sine investorer, der kommer sgu ikke noget produkt alligevel? Jamen det er jo meget, hvis man fortæller historien, som den er, og som jeg også fortalte dig før, hvis man vælger forkert setup chipmæssigt eller teknologimæssigt, og du ikke kan lade sig gøre at lave det, så er du nødt til at fortælle, at vi kommer ikke med produktet, fordi vi har trukket det tilbage. Ellers har vi fået måske en utrolig dårlig oplevelse af de brugere, som jo er utrolig forventningsfulde. Brugerne er jo meget kritiske i dag. De går ikke bare ud og køber for 3-4.000 kroner mobiltelefon, og så den ikke virker. Nej, men den er dansk, men den skal nok komme til at virke efter 25.000 softwareopdateringer eller nyt chipset eller et eller andet. Så vi valgte bare at sige, jamen bad luck, det har vi taget ved lære af. Hvad skal man ikke gøre? Og de fejl, du laver undervejs, skal du lære noget af. Det er klart, det er dyrt. Det har været dyre sparepenge, vi har proppet i. Men når du så har fundet ud af, hvad du ikke skal gøre, og gør det på den rigtige måde næste gang, jamen, så har du også en væsentlig større chance for at ramme rigtigt, og ramme helt rigtigt. Og det vil du også se over sommeren, hvor vi kommer med en ny telefon, som passer til det skandinaviske marked. Der vil du også se, at vi har lært rigtig meget, både af T1'eren og både af T2'eren og den nye, vi kommer med. Hvad skal man, hvad skal man ikke? Hvad skal man passe på med? Hvad vil kunderne gerne have? Hvad forventer de, når de får en telefon? Og hvad for nogle chipset kan man overhovedet putte i? For vi får ikke adgang til iPhone A7 chipsættet. Det siger jo sig selv. Det er umuligt at komme i naden af. Og vi er jo mikroniske i vores virksomhed. Og vi kan ikke selv udvikle et chipset sammen med Samsung eller nogle af de andre store. Det kan vi jo ikke. Vi har ikke volumen eller brandet endnu. Skal vi nok få, men lige nu har vi det ikke. Så at lave, altså og ligesom gå tilbage og sige til folk, hvorfor kom det ikke ud? Jamen, det er en meget reel historie. Teknologien var ikke på plads, og vi kunne ikke få de to producenter til at snakke sammen godt nok. Og vi vurderede, at bad luck, den kommer ikke ud, den her telefon her, for det bliver for mange problemer. Og med den her lille support- og serviceorganisation, som vi er her i Danmark, i Lumikon, der vi vil dø. Altså, vi vil dræbe os selv. Så er det bedre at trække den fra, og så tage pengene som lærepenge i stedet for, og så gøre det rigtigt næste gang. Gjorde det ondt i hjertet, da du kom til den erkendelse, at det ikke gik med T1? Altså, når man har brugt så meget tid og så mange kræfter, og man har ligget i så mange soveposer ude i Kina og ventet på de rigtige mennesker, så bliver det bare ikke til noget alligevel. Hvordan føltes det? Jamen, det er da selvfølgelig altid ærgerligt at lave en fejl eller en failure. Men nu er jeg er jo sådan en, der aldrig giver op. Så for mig er det bare lærepenge. Altså jeg er jo ligeglad, hvad markedet, hvad præsten og hvad naboen siger. Det rager mig mindre end lidt, fordi altså de kan stå og pege fingre til hudløshed. Det hele handler om, det er jo at lære de fejl, man laver igennem hele livet, på alt, uanset om det er en virksomhed, du bygger, eller det er et ægteskab, du har. Og så prøve at gøre det bedre næste gang. Og hvis du er et ærligt menneske, som jeg er, og der er ærlige mennesker derude, de vil også kunne forstå det her, at man bygger noget, man kommer ikke med det på markedet, fordi det er ikke godt nok. Det er jo reelt nok, det er jo ærligt nok. Og så prøver man igen, og så kommer man med noget, der er bedre. Det er ikke perfekt, det er bedre. Og så prøver man hele tiden at forbedre det, du går og laver nu, og prøver nogle andre veje for at gøre det endnu bedre. Og vi har ikke tænkt os at stoppe her overhovedet. Vi har tænkt os at vise Danmark, at det rent faktisk kan lade sig gøre at lave en virksomhed ud fra nogle fuldstændig syge odds, som jo det her er. Vi er op imod de absolut største giganter i verden. Vi er op imod verdens ultimativt rigeste virksomhed, blandt andet Apple i USA. Men igen, der er plads. Der er plads til nye typer mobiltelefoner. Alle dem, vi har produceret til nu, er jo solgt, og det betyder, at der er et kundemarked for os. Og jeg tror også, at vi kan vokse virksomheden op her til at være en rigtig stor virksomhed med en masse danske arbejdspladser.
Hvor mange telefoner af T2 er der solgt? Det er jo en secret, og det er jo en markedshemmelighed. Men det kan I sikkert se på salgstallene over de næste halve år, hvor mange der rent faktisk er solgt. Det handler om, lige nu, der handler det om at få dem produceret, og det er nok vores første udfordring i øjeblikket. Det er igen om det med, at vi står bagerst i køen for at få komponenter til at producere de her telefoner. Og det er en lang, sej kamp, og det er der, vi bruger allermest krudt lige nu. Så salg, alt er solgt, og alt, vi kan levere og producere, kan sælges. Fordi det er stadigvæk små volumer. Det er jo ikke 10 millioner telefoner, vi skal sælge. Vi skal sælge på 100.000 telefoner, så er det en fornuftig forretning, og så hvis vi kan fordoble det tal næste år, så er det en særdeles god forretning. Da T2 her for noget tid siden begyndte at sælge Expansys, havde den blandt andet på webshoppen der, så blev den jo opdaget derude i markedet af blandt andet mig. Så forsøger jeg ligesom at jagte dig for at få en kommentar til det her produkt, du så har sendt på markedet. Det lykkedes så efter lange ihærdige overvejelser. Jeg giver nemlig ikke op, som du selv var inde på, det ikke selv gjorde. Så på den måde, der kan vi jo sige, at vi ligner meget godt hinanden, lige bortset fra, at du nok har nogle flere penge i det her, end jeg har. Men Lars, hvorfor er det så, at du ikke vil snakke om T2, når nu endelig T2 så endelig er kommet ud i en webshop og endelig bliver købt af nogle danske forbrugere? Jamen, jeg vil da gerne snakke, det er derfor, du sidder her i dag. Kan man jo sige. Jamen, vi vil gerne snakke. Jeg vil sige, vi vil hellere snakke, når vi kommer med den telefon, der har 4G i, som kommer til efteråret. Fordi den er gearet til det skandinaviske marked. At det er blevet solgt nu i Tyskland og Frankrig. Vi sælger jo i Asien også. Men at det så også nu er kommet til Tyskland og Frankrig, er det simpelthen for at prøve markedet af. Er der plads til livsstilstelefoner i det prissegment? Kan vi overhovedet sælge den herover? Eller skal vi vente på, den nye kommer? Den nye er jo som sagt den nyere generation, både teknologimæssigt, men også den har 4G. Og når vi ser, at de operatører, som vi snakker med jo i Skandinavien, de vil ikke sælge en 3G-telefon. De synes, det er fedt, det er dansk produkt, det er fedt designet, alt det der er slet ikke det. Men de store har jo 4G, og det er jo ligesom det, der er deres tiltrækningskraft lige nu. Det er det, de fortæller markedet, det er det, de fortæller forbrugerne. Og det betyder så også, at hvis vi kommer med en 3G-telefon, så risikerer vi at skal bruge utrolig lang tid på at forklare, hvorfor det kun er en 3G-telefon. Frem for så lige at vente til den 4G-telefon er klar. Der snakker du sådan set lidt udenom, men så lad mig prøve at spørge på en anden måde. Altså telefonen, den er blevet lidt forsinket. Du er ikke for at pege fingre, men det er den jo. Nu peger du fingre af mig, og det er også svært nok. Men Lars, T2 er jo blevet forsinket, over et år forsinket. Hvorfor blev den det? Jamen, det er egentlig meget simpelt. Det er lidt den samme diskussion, vi havde lige før med komponenter. Det er utrolig svært at få komponenter i Kina i små volumer. Du er nødt til at købe flere 100.000 ad gangen, og der er vores private pengepunge simpelthen ikke store nok. Vi havde da ønsket, at enten staten eller en fond eller noget tilsvarende i Danmark havde hjulpet os med at få købt noget mere større volume, bedre købekraft, som jo man skal bruge i Kina. I Kina, der handler det kun om penge. Der er intet andet middel dernede. Du kan sagtens være en sød fyr og sådan ting, men the end of the game, cash on the table, eller så får du ikke de komponenter. Så den er forsinket, fordi at vi ikke kunne få komponenterne. Vi producerer hos BYD i Kina, som er verdens næststørste fabrik inden for mobiltelefoner, hvor også andre kendte brands producerer, Motorola producerer derude, Huawei producerer, jeg kan ikke huske alle mærkerne, og vi er på en af de linjer, som de andre også er på. Og få adgang til den produktionskapacitet med lille volume, det er meget svært. Det er held og mirakler og en masse penge, der skal til. Så vi er forsinket, fordi vi ikke kunne få komponenterne, og fordi vi ikke kunne få plads på fabrikkerne. De troede simpelthen ikke på os i starten. Jeg kan bare stadigvæk ikke rigtig forstå, når man så endelig har telefonen. Det kan godt være, at det ikke er en 4G-telefon, men man har arbejdet længe på den, man har ligget i kø, og man har gjort alt muligt. Hvorfor er det så, at I ikke går ud og slår ud med armene og sørger for at blive eksponeret så meget som muligt? Der er jo ikke kommet så meget som en pressemeddelelse, en Facebook-opdatering på jeres site eller noget andet. Det har været helt her er den. Ja, og det er også med vilje. 110% med vilje. For det første så, hvis du begynder at markedsføre dig selv, så skal du også kunne efterleve den efterspørgsel på de produkter, der er. Det vil sige, du skal producere den volumen, der er klar til det. Ellers så får du det der hype, eller den der hip-hop, masser, der gerne vil købe, men du kan ikke producere, du kan ikke levere. Og så dør den lidt igen, og så skal man bruge tid på det igen. Det er ligesom den her, ulven kommer. Du er selv inde på det, ikke? Hey, du sagde jo 2010. Hey, du sagde jo 2012. Hey, du sagde jo... Ja, vi holder øje med dig jo. Ja, det er også fint, og det er jo dejligt. Det er jo lille land jo det her, så vi ved, hvor vi bor. Men det er klart,
Altså, vi går ud og markedsfører det, når vi er klar i det pågældende marked. Vi er jo danskere. Vi er jo fra Skandinavien. Og vi vil hellere gøre noget af det til efteråret, hvor vi kommer med den her telefon, som er egnet til de her markeder her. Vores 4G-telefon. Og der vil vi selvfølgelig gå ud og sige, så nu er vi klar til det skandinaviske marked. Det er vi ikke endnu. Og det produkt, som vi sælger i Asien, er jo det produkt, du sidder her med, som du også selv har prøvet at teste. Det produkt er ikke forældet teknologi, men det er ikke den helt nyeste, altså 4G eller 3G. Altså 4G har været et års tid eller noget af stil, ikke? Og det forventer markedet også. Så hvorfor bruge en masse krudt på markedsføring og stille sig op i pressen og snakke med alle sammen, hvis produktet ikke er klar til det marked, du går ind i? Det er jo spildetid. Jeg synes bare, det er ærgerligt, fordi nu er det ikke sådan, at vi rygklapper på nogen måde, men vi skal også være det positive, trods alt, når det lykkedes. Det er jo en meget fin telefon, og den kører meget godt. Altså, de tester, jeg lavede på den, har jo ikke været dårlige. Jeg har jo ikke skrevet, det er en dårlig telefon. trods alt, Lars. Altså, så det må da være med en vis stolthed, at det er lykkedes, trods alt. Vi er super stolte, absolut. Og vi synes da også, det er super cool, at også når journalisterne også bruger dem og siger, det er sgu meget okay, det er godt bud det her. Det kan godt være, det ikke er det sidste nye teknologi, men det er sgu meget godt bud det her. Det er også, som du selv siger, det er en livsstilstelefon. Det har intet med en teknologisk, højteknologisk vidunder at gøre. Men det kommer vi jo med, stille og roligt. Vi kommer aldrig til at være foran de andre. Det kan ikke lade sig gøre. Helt umuligt. Men vi kommer med nogle ting, som er anderledes end det, der er på markedet i dag, og som viser en ny retning for mobiltelefoner. Og som du selv har været inde på, vores knap heroppe, man kan bruge til forskellige ting. Det er sådan nogle ting, vi vil komme med i vores telefoner, som ikke handler om teknologi, men handler mere om måden at bruge mobiltelefonen på. Så hvorfor går jeg ikke ud i markedet? Du bliver ved med at spørge om det samme spørgsmål, det er også fint nok. Men det gør jeg simpelthen ikke, fordi det marked, vi er i nu, den telefon, vi har nu, er ikke egnet til det her marked, da det er en 3G-telefon, hvor vi ser operatørerne være 4G-telefoner. Vi har jo snakket med dem alle sammen, og de peger hele tiden over mod, at 4G er ligesom det, vi skal levere. Så da vi startede udviklingen af 4G-telefonen sidste år, det er lang tid siden, vi startede den udvikling, og det tager cirka 12 måneder, måske en lille smule mere, lidt afhængig af, hvor hurtigt du kan få de forskellige komponenter, du køber, og de ressourcer, der skal til, jamen så lancerer du en telefon cirka 12 måneder efter. Det er, hvad det tager at producere en mobiltelefon. Prøv en gang at sætte nogle flere ord på den her kommende telefon, som I vil lancere. Altså 4G, hvad er der mere ud over 4G? Altså er det bare den samme telefon med en 4G-chip i? Jeg kan desværre ikke udtale mig rent markedsmæssigt om, hvad det er, der kommer i den. Men jeg kan fortælle dig, at det er ikke den samme telefon. Den ligner den samme, men det er en helt, helt anden telefon. Den er bygget på noget nyere teknologi i forhold til det, der sidder i den nuværende. Og 4G er selvfølgelig det, der er primært for den her telefon. Så det er ikke den nuværende med 4G. Det er en ny generation af vores designlinje, som ligner den der, som du ser nu. Tror du, der er en chance for, at operatørerne i Danmark vil tage jeres produkt ind på hylderne, når der kommer en 4G-version? Ja, bestemt. Vi har snakket med dem alle sammen, og de er yderst interesserede, og synes også, det er en god historie, at der kommer en skandinavisk telefon. Det har jo ikke været noget længe, efter at Nokia jo har lukket i Danmark, og Sony Ericsson har stoppet deres produktion eller deres udvikling i Lund. Så er det jo en god historie, at der er nogle små patrioter her i Danmark, som rent faktisk forsøger at få Skandinavien tilbage på verdenskortet. Og det må man sige, at hvis du læser nogle af de artikler i alle de her Asiatamblade, så vil du se, at vi er den skandinaviske kandidat til en lifestyle-mobiltelefon. Så helt, helt bestemt. Tror du, at Lumikon som virksomhed kan klare sig fremadrettet i det her kæmpe mobilmarked? Altså, kan du få dine egne penge og dine venners penge hjem igen? Helt bestemt. Det er jo sådan, at vi har ikke brugt så mange penge udviklingsmæssigt, som de andre store virksomheder bruger, når de laver en mobiltelefon. Fordi vi selv er jo med i det hver dag, og selv er med til at udvikle tingene. Så selvfølgelig kan vi det. Det er klart, det kræver en vis volume, og før vi får en substans i vores virksomhed og får vores penge tilbage, jamen der kommer til at gå nogle år, fordi det, vi udvikler jo ved siden af den, vi har nu. Og hver gang man udvikler en mobiltelefon, bruger man jo penge. Det er meget, meget dyrt at udvikle en mobiltelefon.
telefon. Alene tooling og udviklingsarbejdet er enormt dyrt, og det skal jo finansieres, og det kan kun finansieres på en måde, det er at sælge nogle produkter. Så det bliver en lang kamp, og vi skal ikke konkurrere mod det store. Vi er en lille livsstilsvirksomhed, som skal lave nogle 100.000 mobiltelefoner om året, og så stille og roligt vækste tal, forhåbentlig fordoble det hvert år. Det er i hvert fald planen. Men det kræver jo så også, at du har gode mobiltelefoner, og der kan leve op både teknologisk og materialemæssigt, prismæssigt, op til de andre. Og vi kan jo så vidt ikke købe de samme komponenter til den samme pris ude i Kina. Jeg giver dig et eksempel. Hvis vi betaler $30 for en skærm, der skal sidde i en mobiltelefon, så betaler Apple $20. Og det vil sige, det er 30% lige ned på dækningsbidraget, lige ned på bunden af virksomheden. Og det kan vi ikke, før vi får volumen op. Og den volumen, det er måske 1 million skærme versus 10, 20, 30.000 skærme. Så det tager lang tid for at komme op der, da vi jo er privatfundet og ikke governmentfundet, hvilket kunne være cool eller fedt, hvis staten siger, nu skal vi fandme vise verden, at vi kan eksportere den her succes til alle steder i verden. Men de er der ikke. Jeg skriver breve til dem hver måned om government money eller offentlige penge, og der er ikke nogen. Folk ignorerer mig fuldstændig. Her til sidst, Lars Graversen, Lumigon, hvis vi skal prøve at rette fokus tilbage på din egen virksomhed. Hvor er I henne om 5 år, tror du? Altså, hvad er sådan mål og succeskriterier for jer selv? Det er svært at spå, hvor vi er om 5 år. Det er klart, den måde markedet udvikler sig på i øjeblikket. Vi ved jo, at mobiltelefonerne i verden er nok det mest omtalte, fordi alle mand bruger det, og alle mand kommer til at bruge det. Og vi ved også, at mobiltelefonerne bliver erstatning for nøgler og penge, og det er kun et spørgsmål om kreativitet i den branche. Men vi ved jo ikke, hvor det kører. Det vil jo være sådan, at din mobiltelefon bliver mindre og mindre måske. Den bliver også forskellige typer. Vi tror på, at der kommer mobiltelefoner, man kan løbe med, mobiltelefoner, man går på arbejde med, mobiltelefoner, man tager i byen om aftenen. Altså forskellige typer, så hver person har flere mobiltelefoner. Så hvor er vi om 5 år? Jamen vi er helt 100% sikkert, medmindre der springer en atombombe her i Danmark. Så er vi her med nye typer mobiltelefoner, som er anderledes. Jeg kan love dig for, at i vores designafdeling, der har vi meget, meget kreative mobiltelefoner på vej, som i det marked, der i dag, skiller sig enormt ud. For det gør de jo faktisk ikke i dag. Hvis du tager de her nye produkter, der er kommet, de ligner jo alle sammen hinanden. Det er jo stort set ikke noget forskel. Ja, det kan godt være, at den ene har fået en pænere farve end en anden materiale, men de er jo det samme. Det er en plade i x antal størrelse med x antal chips indeni, og den kører enten Android, Windows eller iOS. Men der er jo ikke sådan en rund mobiltelefon, eller en trekantet mobiltelefon, eller en mobiltelefon, der hænger om halsen eller på en fingerring. Det er der jo slet ikke noget af. Og det er det, vi kigger på her. Hvordan kan man bygge mobiltelefonerne væsentligt mere ind i din dagligdag, end det er i dag? I dag er du jo bygget efter mobiltelefonen, og ikke omvendt. Du tilpasser dig mobiltelefonen. Mobiltelefonen tilpasser sig ikke dig. Så de funktioner, der er i mobiltelefonen, det er dem, du bruger. Så hvis jeg ønsker for eksempel, som nogle af de store andre har gjort, at lave et eller andet, man kan bruge øjnene til at bevæge sig op og ned med, det er fordi, de vil have, at du skal bruge deres funktionalitet. Men ikke omvendt. Og det er det, vi også vil gøre. Vi vil lave nogle ting, som er anderledes, som skaber en virksomhed, som laver noget, de andre ikke laver. Med lidt eller B&O. Det fedeste ved B&O har jo i mange år, nu synes jeg, de er faldet lidt af på den her på det sidste, men i mange år, det var altid fedt at gå hen til B&O-produkter, man lige sådan tog hånden hen foran, så var der noget, der åbnede til en ny oplevelse. Det var jo cool. Men den der forsvandt jo. Nu er det blevet til sådan nogle lidt mere, der er ikke de der fede features mere. Den er ligesom forsvundet. Og hvis B&O skal tilbage i verden, tror jeg, så skal de lave nogle af de der fede features. Noget af det, som vi er gode til. At være anderledes. At være innovativ. Og vise, hvilken vej vi gerne vil køre. Fordi hvis du tager fladskærms-TV for eksempel, de ligner jo en firkant. Det er satme svært at innovere på det. Fordi de andre, de er jo meget bedre på teknologi. Du kan jo se Samsung, der laver. Man kan vinke til skærmen, så kan den reagere på de forskellige ting. Og det er jo super cool. Og vi skal bare i Danmark lave nogle nye funktioner, nogle nye features, nogle nye måder at løse en dagligdagsopgave på, som vi jo gør med vores livsstilstelefon og telefoner, dem som kommer. Vi er gået lidt over tiden, men Lars, tak for din tid, og tak fordi jeg måtte komme. Hvornår må jeg komme igen? Jamen, jeg synes, du skal komme igen til efteråret, fordi der har jeg noget, jeg vil vise dig, som er vores nye 4G-telefon. Og den bliver lanceret i efteråret, og man kan også købe den i efteråret, også i Danmark. Og den synes jeg, du skal komme forbi og se. Inden vi lancerer den, der er du meget velkommen. Lars Graversen, direktør i Lumigon, tak for din tid.
Selv tak. Hvornår 4G-telefonen fra Lumigon lander på markedet, er endnu uvist, men jeg vil naturligvis holde Lars Gravesen op på at komme tilbage på Sydhavnen for at se den lille ny. Mere Mobil er Danmarks nye teknologimagasin. Vi modtager gerne dine kommentarer eller forslag til emner og forslag til personer, vi bør have i studiet. Du kan maile os på adressen radio@meremobil.dk. Du kan naturligvis også følge os på de sociale medier. Vi er på Twitter @meremobil og på facebook.com/meremobil. Min gæst i dag var Lumigons direktør Lars Gravesen. Du har lyttet til teknologimagasinet Mere Mobil i en specialudgave, produceret af Mike Ford. Mit navn er John G. Tak for i dag.